Jeg har lyst til at stå op om morgenen og tage herover på Borupgård Gymnasie, fordi jeg synes, det er en rigtig fed klasse, jeg har. Og ja, faciliteterne og venskaberne på skolen er rigtig gode. Man får meget hurtigt mange venner, altså meget mere end man tror, og vi har rigtig mange dygtige lærere, som er gode til deres ting, som ligesom kan lære fra sig, og jeg synes, det er virkelig bare en glæde at være her. Det er en masse succesoplevelser hver eneste dag. Det opleve hver eneste dag, at man gør en forskel for nogen, det er simpelthen, kan man sige, noget, man nærmest bliver helt høj af. Jeg synes, det fede ved at komme her om morgenen, det er, at man altid har nogen, der kommer hen og siger godmorgen, og lærerne er samtidig altid glade. Hverdagen er jo generelt virkelig fed, og det er jo også det, der er vigtigt, fordi at det er jo hverdagen, som betyder noget. Så kan man hygge sig med sine venner, mens man laver sit skole, og man bliver klogere. Jeg kan virkelig mærke for eksempel personligt, at jeg har rykket mig meget, for da jeg gik i 9. klasse. Den synergi, der opstår, når engagerede lærere møder læringssultne elever, så opstår der sådan en selvforstærkende effekt. Altså folk, når de selv har valgt det, jamen så giver det en god stemning. Vi vil gerne være et sted, hvor der er plads til alle typer af mennesker. Når man fortsætter på sit videregående studie eller et job efter gymnasiet, så skal man kunne arbejde sammen med alle mulige andre. Der er jo rimelig meget gruppearbejde, og det synes jeg også bare igen, det er virkelig fedt. Så kommer lærerne for eksempel rundt og sådan snakker med en om emnet. Lærerne siger næsten altid til os inden, at vi skal bare spørge, hvis vi er nysgerrige om noget, eller om der er noget, vi ikke kan finde ud af. Og det synes jeg er lidt federe at komme til dem og sige, jeg kan ikke finde ud af det her, når de ligesom selv har taget initiativ. Jamen, vi prøver jo at sørge for at skabe et undervisningsmiljø, hvor det er trygt og rart at være. Jeg plejer at sige, at alle er velkomne, men alle skal også føle sig velkomne. Det, jeg kunne mærke var særligt ved Borupgård, det var, at der faktisk var sådan en hyggelig følelse, og det var et rart sted at være. Vi skal lave en klasserumskultur, et læringsmiljø, hvor man synes, at det er ok at stille sig op og også at lave nogle fejl. For at man kan gøre det, jamen, så skal man have det rart. Jeg synes for eksempel, det er rigtig svært at lære spansk, men min lærer gør det lidt nemmere for mig at lære det, fordi at hun ligesom godt ved, at vi er første G'ere, så vi jo ligesom ikke har haft det i særlig lang tid. Det hele kommer jo i små skridt. Det er fuldstændig som hvis man skal lære at svømme eller lære at spille guitar. Man tager et trin ad gangen, og det har vi nogle rigtig dygtige og meget engagerede lærere, der er virkelig gode til at facilitere den proces. Nu begynder jeg at skulle bruge lidt længere tid på afleveringer og tænke lidt mere over lektierne, og jeg bliver udfordret i timerne, og det synes jeg faktisk er virkelig fedt. Du bliver præsenteret for en lang række af fag. Du har fag, der ligger inden for den kunstneriske pakke, du har samfundsvidenskabelige fag, du har naturvidenskabelige fag. Du har hele muligheden. Jeg har jo musik, og der er kreativiteten jo bare helt i top. I mange fag som fysik eller matematik, man får ligesom mere frihed til at tænke selv, og man bliver virkelig presset til at prøve på en anden måde, og hvad med at gøre sådan her? Jeg har drama, og jeg synes, det er mega fedt det der med, at jeg har en rigtig god fantasi, så jeg kan ligesom udfolde mig. På et tidspunkt i matematik, så skulle vi lave vores egne opgaver og selv løse dem, for ligesom at vise, hvordan man kunne gøre. Og det var også noget med, så skulle vi tegne på dem for at gøre dem pæne, og så kunne man vinde. Det var ligesom en konkurrence for, så kunne man vinde et gavekort til kantinen. Vi prøver konstant at have et tæt samarbejde med elevrådet og få noget pingpong med dem. Vi har for eksempel også et indretningsudvalg. Er det nu de rigtige møbler? Har vi indrettet klasselokalerne på den rigtige måde? Hvordan sørger vi for, at der er hyggeligt at være? At det er rart at være også efter skoletid? At der foregår nogle ting, hvor man også kan blive siddende og måske lave lektier sammen med sine kammerater, lave frivillig musik, frivillig idræt. Der er jo mange udeområder, man kan arbejde i. Altså, vi sidder ude, når vi får lov. Altså, vi sidder ude hele tiden. Jeg kan godt lide det der med, at det ligesom, det ligger ikke på landet, men det ligger lidt længere ude end nogle af dem inde i byen. Og jeg kan godt lide det der med, at der er meget natur og sådan noget, og bilerne ikke kører lige uden for vinduet. Der er rigtig mange gode faciliteter til, hvad end man har lyst til at lave. Der er det super fedt, synes jeg, at kunne gå udenfor
Og have den mulighed at sætte sig på nogle borde, sætte sig på nogle bænke, sætte sig ved søen, sidde og lave lektier og lave arbejde der. Man kan sige, når man er så mange elever, som vi er på Brobygård Gymnasium, hvor vi har over 1100 elever, jamen, så er det vigtigt, at der også er nogle gode faciliteter udenfor. Masser af boldbaner, vi har mountainbikebane, de kan spille volley herhen. Vi har nogle fede bygninger, som er blevet opdateret og renoveret hen ad årene, så det giver også nogle gode rammer. Det er et dejligt sted at være, og de opretter stort set alle studieretninger hver eneste år, så der er mulighed for det hele, kan man sige.